Vejret i Danmark er noget helt særligt. Det ligner ikke vejret noget andet sted i verden. I Danmark har vi det, der hedder tempereret kystklima. Og i modsætning til andre steder med samme klima, varierer vejret ret så meget. Alt afhængig af, hvor vejret kommer fra. I denne uges vejrprogram skal det handle om det danske vejr, sådan i generelt træk. At klimaet er tempereret i Danmark betyder, at vi har mere end 10 grader i den varmeste måned og frost og blivende sne i de koldeste måneder. At vi har kystklima betyder, at vi har mindre forskelle i temperaturer mellem sommer og vinter i forhold til områder med fastlandsklima. Og det er fordi, om vinteren er vandet omkring os varmere end landjorden. Derfor bliver det ikke så koldt om vinteren. Ergo, kystklima. Den mest enkle måde at vise det danske vejr på, er ved hjælp af det her kort. De to linjer danner et kors. Mod nord er det koldt, og mod syd er det varmt. Det er tørt mod øst og fugtigt over Atlanterhavet mod vest. Disse fire hovedretninger danner et kors, og i de fire firkanter dannes så fire almindelige vejrtyper. Det mest almindelige i Danmark er, at vi får vores vejr fra vestlig retning. Om sommeren betyder vinden fra nordvest kølige dage med vekslende skydække. Kulden får vi fra Nordatlanten, og det spredte solskin skyldes, at der dannes skyer, når den kølige luft møder det varme vand i de sydlige egne. Nordvestenvind om vinteren betyder typisk mildt og fugtigt vejr med dis og tåge. Det skyldes, at luften får varmen fra vandet i Nordatlanten. Der dannes dis og tåge, når vinden så rammer det forholdsvis kolde landområde. Kommer vejret fra nordøst, er det anderledes. Vind fra dette hjørne bringer tør polarluft til Danmark, og det betyder også et minimum af skyer. Ergo blå himmel med fuld sol om sommeren. Om vinteren betyder nordøstenvind også tør og kold polarluft, så der er gode chancer for koldt solskinsvejr. Sydøstenvind ses ikke så tit. Luft, der kommer fra den kant om sommeren, har bevæget sig over et varmt landområde i meget lang tid. Det er en såkaldt tropisk kontinental luft. Og den giver ferievejr med solskin og mulighed for hedebølge. Om vinteren bliver det europæiske kontinent stærkt nedkølet. Det betyder, at vinden herfra er både kold og tør. Sydøstenvind er derfor ensbetydende med koldt og solrigt vejr. Endelig er der sydvestenvind. Sommer og vinter betyder sydvestenvind, som er en fugtig, varm luft fra den sydlige del af Atlanterhavet. Chancen for sol er ikke så stor. Ja, det er jo altså vindens retning, der i store træk bestemmer vejret i Danmark. Vidste du, at morgenrød gør trøjen blød? Det er et såkaldt vejrvarsel, som man brugte i gamle dage til at forudse det kommende vejr.
Morgenrød gør trøjen blød betyder simpelthen, at får man en rød solopgang, så får man regn senere på dagen. Og den skulle være god nok.